Ja, nu skal vi så udføre den programmering, vi har lavet, og det gør vi simpelthen ved, at jeg rykker rundt her, og Mathilde, du fortæller, hvad det er, de gør på de forskellige tidspunkter. Så vi starter bare, vi kan jo starte med dig. Ja, jeg starter med at gå hen på 6. På 6'eren klokken 6, det var herned, ja. Mm. Vi tager dig, så skal vi lige se en gang, der skal man bruge 2. Ja. Jeg kan lige tage det op, så man kan se det. Man skal bruge 2, og det er kun løver, man kan bruge. Ja, der bruger jeg mit wildcard og min løve. Så det er nemt nok. Så tager man den, og så lægger man den over i denne her bunke. Så har man ligesom klaret den. Så er det mig. Hvad gør jeg klokken 6? Du går ned. På syd? Godt. Hvad er så det næste tidspunkt? Du kan lige rykke de der. Ja. Sådan der. Jeg går hen på nummer 1. Det er klokken 8, den kan du rykke selv. Der. Og det, altså, det er en, det samme, bare med due den her gang. Det er bare også med 2 og en due. Og det bruger jeg det samme, mit wildcard og så den due. Den due, du har, ja. Så lægger vi den herover. Der, sådan der. Og hvad gør jeg? Du går hen på nummer 2. Nummer 2. Og det er sådan en ærlej her, jeg får. Robert McArchibald. Så kommer han her. Og nu har jeg altså to uler mere at bruge af. Sådan der. Ja. Og så klokken 10, der går jeg hen på 2 her. På 2, og jeg går til vest, kan jeg se. Ja. Det var jo godt, det var også det, vi gerne ville. Så får jeg den her. Og det er en storvildsjæger, der har 2 pistoler. Ja. Så klokken, eller noon. Ja, midnat. Så går vi begge to hen på 4. Ja, og det var så... det er så det første plot point. Jeg vil lade være med at læse alle, når der, jeg vil lade være med at læse det der man så gør, at man læser, og det er sådan den historien, hvor der står alt muligt spændende, der sker her. Men det vil jeg lade være med, det vil jeg lade jer nyde, når I spiller spillet selv. Det vi bare skal se her, det er, at vi skal, hvad hedder det, slå løver og ugler med vores terning. Og hvis vi slår 1 eller mindre, så bliver vi alle sammen unhinged, altså sådan lidt mærkeligt. Og hvis vi slår 2, så er det helt godt. Og hvis vi slår 3 eller flere, så får vi nogle random items. Ja. Det første vi gør, når vi skal klare sådan et plot point, det er jo, at vi skal trække vores kort. Og jeg har min stak her, og så trækker vi bare en anden tilfældig her. Da-da-da. Og det den gør, det er... Streetwise. Ja, men det er jo, jeg er jo også en halvkriminel en. Og det har fodret det er en ule og en slange. Og det er faktisk perfekt, fordi vi skal bruge en ule. Så det vil sige, at når jeg bruger den, så får vi en terning. Bare kom med en terning. Stik mig en. Så får jeg en terning på det kort, jeg har trukket. Mm. Og så er det dig, Mathilde. Har du trukket en? Ja, jeg har trukket en, der hedder Sixth Sense. Som giver mig en slange og løve. Og det var også perfekt. Så der var vi heldige, så der får du en terning mere. Mm. Du får en, jeg har en. Sådan der. Lad os så se, hvad skal vi ellers. Løve, jeg har et wildcard, så jeg får en terning mere. Ja. Så har jeg 2 ugler fra Mr. Rupert. Sådan der. Mm. Så det vil sige, at jeg har 4 terninger. Og så skal vi se, hvor mange har du? Jeg har den her for Sixth Sense. Ja. Kortet, så har jeg mit wildcard. Så har jeg min løve. Ja. Og så er min brandy, som jeg også bruger der. Så du bruger også din brandy. Godt, så lægger vi den, sådan, så man kan se, at du har brugt den. Og en terning mere. Nu ruller vi. Er I klar? Så håber vi, at vi får nok. Og vi skal have nok. Det håber vi. Jeg ruller mine. Jeg fik en. Du må godt skynde dig at slå i hvert fald en succes. Det... Med dine. Jeg lægger lige mine lidt væk. Kom så, en succes. You can do it. Ja, lige præcis en. Godt nok. Og det er in the clear. In the clear. Så det klarer vi. Godt nok. Sådan, så lægger vi dem til side. Og så har vi klaret den. Det var dejligt. Godt. Det var Reynolds, og det er jo noget med, det er sådan en mand, der er død og sådan noget. Det er fint. Godt. Så går vi videre med vores... ja. Der, hvad er det så? Jeg går klokken 2. Der går jeg ned mod syd. Ja. Og du går mod nord. Ja, sådan der. Det er der jo ikke noget spændende ved. Så er det... 4. Der går jeg på 3'eren. Ja. Og får endnu en person. Ja, og jeg går på 6'eren, ja. Så det vil sige, herover jeg får hired muscles. Det er godt. Sådan der. Den der skal vi huske ind i punkt. Så nu har jeg både Mr. Rupert og nogle hired muscles. Det er ikke så ringe endda. Godt. Ja. Hvad så er det næste, der sker? Klokken 6, der går jeg på 1'eren.
ja. Som jeg skal klare, og du går på 5'eren. 5'eren, det var herhen, ja. Okay. Skal vi starte med min? Fordi det er jo bare sådan en, ja, en jeg vil lige sige almindelig en. Lad os se en gang. Se, for at klare den, det er noget med blod i rendestenen. Og der skal man altså bruge slanger, løver eller pistoler. Og jeg har jo en slange og et wildcard. Det var 2. Jeg skal bruge 4. Så det var ikke helt nok. Men det var jo også her, jeg havde en plan om at bruge min pistol, som giver mig 2. Så nu skyder jeg simpelthen bare pistolen af. Så kommer jeg op på 4, som der står, man skal have deroppe. Og så kan jeg lægge den over i bunken her. Sådan der. Godt. Ja. Det var min. Så er det dig. Den var lidt værre. Jeg skal. The Pawn Shop. Ja. Det, der går man så hen. Det har noget med blottet at gøre, men det vil vi ikke afsløre her. Der skal du 0, så raiser man dread. Og hvis det er, ellers så får man et item, hvis der er en, eller hvis man er 2 eller flere, så får man 2 items, så det er jo ikke, ja, så dårligt. Så duer eller, hvad hedder de, påfugle? Ja, jeg har 2 for Hannibal. Ja, din ham du samlede op, ja. Så har jeg, jeg skal faktisk lige trække min personlighed. Nå, du skal lige trække dit kort først, ja, det er rigtigt. Ikke snyde. Lad os se engang, hvad var det, du får? Sådan der. Holy Wrath. Ah, var den ikke meget god? Jo. Ej, du er heldig igen. Hun trækker en, og der kan hun så bruge duen. Det er jo du. Ja. Så du får en for det kort. Ja. Så og de 2 var fra dig selv? Nej, det var fra ham der, Hannibal. Ah, Hannibal, ja. Så er det de 2 andre for mig selv. Fordi du har due og et wildcard? Ja. Ja. Due og wildcard. Og jeg tror det var alt. Og du vil ikke bruge din virtue til den due der? Det kan jeg faktisk lige så godt. Jeg skal ikke rigtig. Skal du bruge den senere? Kan du huske det? Men du kan også bare rulle, og så ser vi, hvad der sker. Jeg tror bare. Raise dread, den rejser faktisk kun dread med 1, kan jeg se, fordi der er kun 1 på her. Ja. Så du kan bare rulle med terning. Jeg skal bare slå 1, ja, så får vi dig. Det gør bare. Men her der er der sådan lidt game der i. Hvad gør man? Gemmer man den til senere? Den kan man jo også bruge senere i spillet. Du ruller. Og du jeg fik 1. 1. Godt, så får du et item. Så kan du kigge på de items, der er derovre. Ja. Og så kan du enten kan du vælge en af dem, der er. Mm. Eller også så kan du trække en tilfældig. Det kan man gøre, som man vil. Så du kan vælge. Mm. Og vi kan jo lige kigge, hvad det er for nogen. Der er en, hvad hedder sådan en rosenkrans, man beder med. Så er der noget med nogle tandhjul og sådan nogle tandhjul. Og jeg tænker, du er selvfølgelig mest oplagt, har lyst til at tage duen. Men i virkeligheden skal man også kigge lidt på, hvad man rent faktisk har brug for senere. Men du kan også bare tage den der. Den passer jo til hende, kunne man sige. Det ved jeg ikke, hvad du synes. Altså, de ting, jeg skal nu, er her, her og her. Ja. Den der kan jeg klare med alle mine, mm-hmm, her. Den der hjælper intet af det med mig, og det gør den der heller ikke. Nej, så det er mere endgame, jeg skal tænke på. Ja, det er rigtig endgame. Hvad har du mest lyst til der? Den ene er der 2 tandhjul, den anden er der kun 1, men til gengæld er der noget hernede. Ja. Reroll any number of dice you just rolled. Den er stærk. Ja, det er også ret godt, ja. This got a condition from the character at your location. Ja. Det er op til dig. Jeg tænker, at måske jeg tager den her. Okay. Fordi det er god, fair safe. Og så lægger man dem her tilbage. Det var, altså, man lader dem jo egentlig ligge normalt. Og så trækker man simpelthen bare den næste. Og det var sådan en personal letter, hvor man kan aktivere ens karakteres virtue. Nå, den kunne være meget god at have. Sådan der. Så den der, den fik vi klaret, så den lægger vi til side, og så skal vi videre. Ja, og klokken 8, der går jeg mod øst, og jeg går til 2, og det var heldigt, fordi det er jo seeren, det er den næste, vi skal, og der kigger vi engang, hvad siger den. Den siger her, at vi skal have slange eller påfugl, og vi skal helst komme op på 1, så vi er clear, og det er rigtig godt, hvis vi kan få en 2 eller flere, fordi så får vi sådan en succes senere. Godt. Jeg starter med at trække et tilfældigt kort her. Og det bliver det der. Det var godt. Det var heller ikke en af de dårlige. Det er med løven og tyren. Det er brawler, og det kan jeg så ikke bruge til noget, men det er trods alt bedre, end hvis jeg havde trukket det dårligt. Lad os se en gang. Jeg har en slange, og jeg har et wildcard. Sådan der. Ja, det er jo ikke meget. Hvad var det lige, vi tænkte der? 2 terninger, det var ikke meget.
Vi tænkte, at det var bedre for dig end for mig på grund af slangen. Ja, det er rigtigt. Så det vil sige, at det er kun to terninger. Det synes jeg simpelthen er for lidt. Så derfor så tror jeg, at jeg vælger at sige, at nu tager jeg simpelthen ind over her. Så blander man, det gør man hver gang, så blander jeg den her bunke, og så trækker jeg nogle af de her kort, og ser, om ikke vi kan få noget, der er bedre. Jeg tager den øverste, og så bruger man dem, når man gør det. Og den her, den gav faktisk to. Den gav en af hver, så det er jo simpelthen perfekt. Det er fire. Så har vi brugt den, så læg to terninger mere ned. Fire terninger, er det nok? Så vi satse. Det er op til dig, tænker jeg. Jeg satser. Jeg lægger den her tilbage derover, og så ruller jeg. Og nu slår jeg en masse succes. Kom så! To! Det var jo helt, helt perfekt. Fordi det, den siger, det er, at så kan jeg lægge sådan en marker på, på plot. Point D, det er det næste, vi skal hen til. En sikker succes, så en kan du lige hente. Det var bare rigtig godt. Hvis nu, at den havde, hvis jeg har haft tre succeser, så for hver succes over to, som der står der, så kan jeg trække et mere af de her kort, confidence kort, og lægge over i bunken. Godt. Det gik jo rigtig godt. Og det vil sige, at vi har en sikker succes hen på D'eren. Ja. Hvor vi mødes lige om lidt. Så er klokken hvad? 10. Så. Og der går jeg hen på 4'eren, ja. Og du går hen mod øst. Det er godt, vi samles mod øst. Ja, og jeg skal så klare chapel. Ja, det er due og løve, det har du vist masser af, ja, som jeg husker det. Ja, jeg skal have tre, og jeg har due, løve og wildcard. Så det er jo så nemt som den. At klø sig i. Og den ligger du så over i der. Ja, sådan der. Så skal man huske at blande, hvis man skal tage igen. Så det næste tidspunkt, hvad er det? Det er midnat. Okay. Hvor vi begge to mødes på etteren. På etteren, for nu skal vi klare den. Og se, der har vi allerede en succes på forhånd. Så det er jo altid rart. Og lad os så se, hvad der står her. Der skal vi gerne have... vi skal have... Den er rigtig slem. To eller færre, så skal man raise a dread, og man skal rulle sådan nogle trauma dice. Så vi skal helst op på tre. Ja. Så er vi nemlig sikret. Så vi vil gerne have tre. Og vi har en succes. Og lad os prøve at se. Det første, vi gør, det er, at vi trækker vores kort. Nu vil vi gerne trække noget godt. Spørgsmålet er, om jeg ikke bare skal trække den dårlige. Så får man ligesom prøvet det. Jamen, det er bare lidt risky tidspunkt at trække den. Det er det ikke lige meget. Okay. Jeg træk... Desværre, you provide nothing, roll the trauma die. Okay, jamen det må jeg så gøre, så ruller jeg med den. Giv til mig. Åh, to dread. Dread går to op. Det kunne også have været værre. Nå, se, når jeg så har rullet, når jeg har trukket det kort, så betyder det, så må jeg ikke bruge de her evner, jeg har heroppe. Min airlines må stadigvæk godt hjælpe, men hvor meget er de egentlig lige værd? Den ene har to tyre, så det betyder, at jeg har faktisk to terninger. Det er da trods alt noget. Så giv mig to terninger. Ja. Det er, hvad jeg har. Sådan der. Så lægger vi dem herned. Og det der, det er den succes, du ligesom har indikeret med det. Okay, så den lægger vi herover. Sådan som det. Okay. Så hvad trak du? Jeg trak Holy Wrath, som er due og tyr. Ja. Så den giver dig jo en terning. Ja. Ja. Og så er det spørgsmålet, om du har noget andet, du kan bruge? Jeg har løve derfra. Det var en mere. Fra min bøde på min optappen, og så et wildcard. Den, ja. Når det... Og et wildcard, ja. Og det tror jeg er det. Ja. Godt, så vi har... Jeg har to terninger her, og du har tre. Sådan der. Jeg gør det, at jeg bruger min... Virtue Token til at gøre min pistol klar igen, og så skyder jeg med pistolen, så jeg får to terninger ekstra for det. Det kan jeg godt, selvom jeg er helt forvirret. Jeg glemte at nævne Quentin. Quentin har også. Han har to pistoler. Mm. Sådan der, så du får, vi skal rulle hver for sig. Sådan der. Er vi ikke ved at have mange fire og en sikker succes? Er det nok? Ellers så kunne vi også tage Investigation derover, hvis vi vil det. Tage nogle lige kort. Nej. Det vi satser. Dem gemmer vi til senere. Jeg ruller mine. Det var... Vi er in the clear. In the clear 3, så er det dig. Vi vil gerne have flere.
Og du fik 2 og væltede om kul. Kan du huske, hvor? Nej, vi stod deroppe. Ja. Så vi har 1, 2, 3, 4, 5. 5. Og det, der så står der, 4 plus, der får man spellbook. Og så kigger vi en gang. Den ligger hernede et eller andet sted i bunken. Spellbook, den ligger selvfølgelig et eller andet langt nede. Skal vi gætte der? Book of Spells. Jeg tror, det må være. Ja, det er Book of Spells, det var også det, der stod. Den får vi simpelthen. Spørgsmålet er, hvem er os, der får den? Det går være, jeg skulle have den. Fordi jeg har jo kun et item, eller hvad? Er det okay? Det er fint med mig. Ja, den får vi simpelthen. Plus, det var 4. Hvor mange succeser havde vi? Vi havde 5. Så det vil sige, at vi må tage et mere af de her kort og lægge over i bunken. Sådan der. Så har vi et investigation card mere. Ja. Super duper, det gik jo rigtig godt. Og den er væk. Det var også godt. Hvor skal vi så hen nu? Så klokken 2. Der går vi begge to sammen syd. Ja. Og så det sidste klokken 4. Der går vi hen på... Vi nåede det lige. Godt. Og det, der så står her, Abandoned Loft, der står... hvis vi ikke når herhen, så, hvad hedder det, så har vi tabt. Og for hver person, der er der, så får vi 2 Confident Card, og så begynder endgame. Så det vil sige, at vi starter med at sige, at vi kom begge to derhen. Så vi siger 1, 2 for mig og 1, 2 for dig. Sådan der. Så er den klar. Nu begynder endgame. Men det, der sker først, er, at vi skal lige tælle op, hvor meget dread det er stedet. Og jeg ved ikke, om vi har været gode eller dårlige, men lad os prøve at tælle det op en gang. Dem her, de tæller alle sammen. 1, 2, 3, vent, ja, dem kan du tage sammen. Der. 4. 4 af dem, og de har jo alle sammen 2 på bagsiden, så det vil sige, det giver 8. Så kan du rykke den 8 op. Ja. Så er der de her allies, som vi aldrig fik samlet. Dem kan vi fjerne, de har ikke, dem sker der ikke noget med. Og så tager vi de sidste. Der var 4 kort her, vi ikke fik samlet. Lad os kigge en gang, hvordan de ser ud. De hæver vores dread med 3. Så rykker du den 3 op. Der. Og den næste, den er 4. 4. Og den næste, det er 3. Og den sidste er også 3. Ja. Sådan. Så vi kom op på 23 i dread. Det var der en del. Ja, og så fordi, at jeg brugte 2 der. Nå ja, det, og godt husket. 2 der. Så kom jeg op på 25. Så kom jeg op på 25. Det var lidt træls, for så kom jeg nemlig op på, at nu skal vi have 6 succeser, når vi går i endgame. Og nu kan vi gøre klar til endgame. Ja. Det ser vi i den næste video.